det kamera, som jeg har stående foran mig her, er den nye kamera fra Panasonic, der hedder GH5 Mark II. For under 12.000 kroner x moms får du et fremragende Micro Four Thirds kamera i den helt højeste ende. Det her kamera er afløser for deres tidligere GH5 version 1, som vi kender det fra tidligere. Rent fysisk minder de rigtig, rigtig meget om hinanden. Til forskel er der i det her kamera kommet en bedre skærm med en højere opløsning, hvilket betyder, at du bedre kan se øh, det billede, du arbejder med, både indendørs og udendørs. Den har også fået en ramme, en rød ramme. Når du har trykket Record Start på kameraet, så kan du automatisk se, at du er i gang med at filme, hvilket kan have rigtig mange gode fordele. Det her kamera, som noget nyt, filmer i 4.2.0 i 10-bit, i forhold til det tidligere, som kun filmede i 8-bit. Derudover har du fra starten af... Øh, deres v log deres v -log L, altså deres flade farveprofil, installeret. Det vil sige, at du skal ikke ud og efterinvestere i den her v profil Som noget andet og nyt fra Panasonic, kan man livestreame direkte fra kameraet. Det betyder rent faktisk, at hvis kameraet her har adgang til noget WiFi, så behøver du ikke andre devices, altså en computer eller en Atomini, eller hvad du nu vil streame fra. Du indtaster bare via skærmen, hvilken platform du gerne vil streame mellem eller streame til. Hvis du gerne vil udvide det, så kan du downloade appen øh, til Apple eller til Android og så kan du derved streame på den måde og så connecte flere forskellige GH5 II'er til også. Der er rigtig, rigtig mange spændende ting at gå i dybden med med det her kamera. Den nye sensor i det her kamera har en det vi kalder for en anti-reflection coating. Det betyder at du får øh, en højere kontrast, og du får mindre flere. På den måde opnår du altså også en markant bedre billedkvalitet eller videokvalitet. Og du har mange flere øh, farveprofiler, fordi du har en bedre color science. Man har rent faktisk den color science, som man kender fra deres storebror, den der hedder Panasonic S1H. Hvis du eller I vil høre nærmere, er I velkommen til at kontakte mig eller os hos Skygger i vores butikker. Ring eller skriv, så kan vi få en god dialog om det. Hiking.